Har du oplevet noget med Jesus? Ja. Nu er han kommet ind i mit liv, så jeg elsker ham meget, for at min mor, hun var fuld i benene, og så ville hun den ene vej, men hendes ben ville den anden vej. Okay, var det fedt? Ja. Har du selv oplevet noget med Jesus, har du blevet bedt for? Ja, fordi jeg har sådan noget på benene, og så er det ved at gå væk. Har du haft en sjov så? Ja. Jeg hørte, der var en mindre grineanfald i går. Passer det? Ja, 5 timer. Grinte du i 5 timer? Hvad har I lavet? Jeg synger soldater. Har I sunget soldater? Okay. Har I mødt Gud? Kan du godt lide Gud? Hvorfor kan du det? Fordi at han er sød.